Jeg hedder Mille, jeg er 20 år gammel og går på Falkonergårdens Gymnasium i 3. G. Jeg har valgt Michelle Obama som mit idol, fordi jeg synes, hun er en utrolig stærk kvinde, der kæmper for at gøre det til en bedre verden at leve i og for at gøre det bedre for mennesker. Lige præcis Michelle Obama har nogle sproglige og sociale kompetencer, som gør, at hun får den her opmærksomhed, og hun opnår også det, som hun ligesom har sat sig for. I sammenligning med andre, som ligesom forsøger at gøre det samme, så fremstår hun meget mere på bølgelængde, fordi hun har de her sociale kompetencer, men fordi hun har det sproglige overskud, så får hun også en respekt, som gør, at man rent faktisk tror på det budskab, hun leverer. Michelle Obama har først og fremmest en interpersonel og en social intelligens. Det kan man se i den måde, hun agerer på i sociale arenaer, og hun gør altid noget for at forsøge at hjælpe der, hvor hun kan. Man må virkelig sige, at hun har en indflydelse og en utrolig evne til at inspirere andre mennesker. Og så gør hun virkelig en forskel, hvor hun kan. Dernæst så må man også sige, at hun har en verbal og sproglig intelligens, i og med, at hun som primær erhvervlig PT jo er foredragsholder og bogskriver. Jeg vil selv sige, at jeg havde den interpersonelle og sociale intelligens, i og med, at jeg godt kan lide at omgås folk, og jeg kan godt lide at styre tingene i en bestemt retning og sådan levere min måde at se verden på. Og så vil jeg også sige, at jeg havde den kropslige intelligens, i og med, at jeg har dyrket elitesport i mange år, og derigennem har haft en evne til at bruge min krop på gode måder.